Mit navn er Frederik, og nogle mand, der sidder ved retten ud, det er Torben. Det er os, der skal have den fornøjelse af at køre hele vejen til Livigno. Så hvis der er nogen, der er til nysning og alt sådan noget, så er det Livigno. Helt afgjort, fordi der sneer i Livigno, så sneer det. En enkelt kop koster 5, og Alivitum koster 20. Så følger vi på charmkanderne, og så er der hele tiden kaffe på charmkanderne, så tager I bare alt det kaffe, I kunne have lyst til. Sodavand, ølene, kildevand koster en 10. Selvfølgelig er I velkommen til at nyde jeres eget, men altså, det er kun et tilbud, hvis der I har lyst til det. Turen kommer til at forløbe sådan her. Nu kører vi til Rødby, så sejler vi cirka 45 minutter. Derefter så kører vi cirka 3 timer og et kvarter, afhængig af trafik, ned til en resteplads umiddelbart uden for Hannover, der hedder Arlestarne. Og der holder vi aftensmadspause, så der er mulighed for Burger King, plus almindelig tysk mad, schnitzel og karrevurst og hvad det ellers kunne friste. Der er mulighed for at få udleveret et tæppe og et plæt. Det hører med i arrangementet, og hvis det er, I hellere vil have det på Arlestarne, så siger I det bare til mig eller Torben, så åbner vi lige, så kan I få et pude eller et tæppe. Så vækker jeg cirka når klokken 6:15, og så er I i Livigno. Så mødes vi med guiderne kl. 6:30, og så forklarer de jer om, hvordan dagens program er. Jeg ved, at I skal over og sætte jeres bagage, og så skal I over og spise morgenmad, og så skulle I forhåbentlig være friske til at komme ud og stå med ski. Hvis I har andre spørgsmål af den ene eller anden slags, så kom endelig og spørg mig eller Torben. Vi mangler lige en ny person, når vi skal med i Rødby, og så er vi fuldtændt. Så det er meget rart, at vi er